dag, der skal vi simpelthen lave en prank på Morten. Morten, han kommer lige om lidt, og jeg glæder mig fucking meget. Det her, det bliver fucking sygt. Vi skal lave en prank om, at jeg skal i fængsel, fordi at jeg er begyndt at sælge stoffer. Og det er overhovedet ikke. Og det er også dumt, og det skal man lade være med. Men i hvert fald, det får vi Morten til at tro, og min far, han er nede under og åbner døren for Morten. Og skal simpelthen sige det til ham. Og så går Morten så ind og snakker med mig på værelset. Jeg glæder mig fucking meget. Ja, kom ind. Han kommer i fængsel i 10 dage, han har altså stoffer. Det er fandme rigtig meget. Kæft mig, Morten. Det er fordi, jeg har været, altså jeg er så rasende på Albert for helvede, at det... Han har solgt stoffer? Ja. Så man er solgt til nogen nede på skolen, for det er noget rigtig lort. Okay. Han er helt ude at skide, jeg ved fandme ikke, hvad der sker. Det lyder ikke overhovedet ikke. Nej. De er lige ved, de er lige gået. Hvis du var kommet 5 minutter før, så har du set dem. Okay. Det er noget rigtig lort. Skal jeg gå igen, eller? Nej, altså det... Vi kan gå lige over og snakke med Albert, fordi jeg er lige blevet en ordentlig skide. Så jeg er simpelthen råbt og skrædder af, så... Okay. Jeg ved, at vi skal gå op og lige snakke lidt til ro. Ja. Så, du vil lige gå op og snakke med mig om det. Er der bare ovenpå? Ja, han er ovenpå. Hey. Godmorgen. Hvad... Seriøst? Ja. Det er nemlig seriøst. Er det? Mm. Nej. Ja. Hold nu kæft. Jeg troede seriøst ikke, du gjorde sådan noget der, Albert. Det er virkelig. Skal du i fængsel? 10 dage. Nej. Jo. Fuck laver. Altså... Hvorfor gør du det lige pludselig? Det er noget fucking pis. Jeg forstår ikke lige, hvorfor har du gjort det? Altså, er det seriøst? Ja, det er seriøst. Jamen, er det ikke noget, det kommer ikke til at stå på en CV og alt muligt? Jo! Hvad har du regnet med? Kan jeg stå på dig? Hvorfor? Hvad er det, du... Eller hvad er det bare? Er det coke? Hvor mange har givet det her til køber? Til hvad? Til en køber. Altså... Jeg skal spille i overmorgen. Morten, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, mand! Jo, du gør, Morten! Morten. Det er en prank. What the fuck, det er en prank? Det er en fucking prank, mand! Du er en fucking prank! Du er fucking sådan selv! Det er fucking bare mig, mand! Ja, det er en prank! Pranky prank! Jeg tænkte nok. Hold nu kæft, man! Det lyder bare slet ikke som dig, sådan noget der. Fucking idiot, Albert. Jeg vidste faktisk godt lidt. Jo, jeg tænkte... Nej, du gjorde det! Kig der. Nej! Så er det en powerbank. Nej! Morten, get prank!